Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Feed the Beast med Mads. Jeg har besluttet, at der kommer ikke flere ind end bare om mig, tror jeg. Men måske kunne Victor godt komme ind, hvis det var, han endelig ville. Men ellers kommer der ikke andre ind end bare mig og Victor. Så ja, jeg har fundet flere diamonds, woohoo! Shards. Og jeg har fået min quarry set. Min quarry har også fundet nogle forskellige ting. Så ja, lad os gå op i huset, og så kan jeg vise jer, hvor meget jeg har fundet. Kan vi sætte en fakkel der? Det er sådan, der er sådan en irriterende ting, hvor at sådan der, det er bedre. Hvor det automatisk bare er væk. Tralala. Og mine bier, de kører bare sådan random. Quicksilver. Silver. Og lidt. Jeps. Går vi lige ned og sætter det ind her. Men man kan se vores quarry chest. En emerald. Redstone. Ferris ore. Tager vi den der. Kan vi lige sætte den her. Materialer, som man kan se. Vi har fået rimelig meget jern. Rimelig meget lidt. Rimelig meget sølv. Ikke så meget bronze, men det kan vi jo altid. Det er jo fordi noget, man laver. Rimelig mange safirer og sådan noget. Ikke så mange Thorman ingots. Og ikke så meget ferris, men alligevel ret meget. Og pænt meget kover. Og ikke så meget kul længere. Kul, det er fordi, jeg bruger det til min quarry. Så det er ret rare. Men jeg har fået en del rubber også. Så jeg tænkte i dag, der skulle vi begynde at lave nogle maskiner. Men som I kan se her, glas, hvis jeg nu lige viser de her glass fiber cables, ikke? Det er jo sådan for 4. Der er 1 diamonds for, så giver 6, ikke? 1 diamonds og 2 sølv, det giver 6. Og vi har kun 9 diamonds, og vi skal også bruge 2 til. Det tror jeg godt vi kan. Lad os lægge sten glas. Det er meget. Ja. Så sætter vi det her op. Men lad os se. Lad os komme i gang. Vi skal måske have lavet nogle solar panels. Solar panel. Her har vi et. Og for det skal vi bruge en. Ja, det er også en ting, jeg vil lave. Aluminium stone. Aluminium stone, lad os starte med den. Der skal vi bruge 1 guld, 4 jern og 4 sten. 1 guld. 1, 2, 3, 4. 7 igen. 1 guld, 4 jern. Og 4 sten, jeg mener, jeg har noget sten herinde. Lige præcis 4, det var da meget heldigt. Og har den fået noget mere interessant? Nej, det var nogle torches, fordi den kravede ned i mine miner. Og så skal vi have vores shards of minium. De skulle gerne være her, eller også det oppe. For jeg ved, jeg har nogle. Vi går lige i seng, så det bliver dag. Da-da-da-da. Go to the bed. Så vi skal lave solar panels, og vi skal have en batbox. Jeg skal lige se, om jeg overhovedet har nok til det. Batbox, battery box, batbox. Ja, det kan jeg sagtens. Så skal jeg lige finde min shards of minium. Der var 1. Der var 3. Har jeg virkelig ikke flere? Brugtvis. Nå ja. Men så kan vi jo starte med, vi kan lige tjekke, om der er kommet noget rubber på i min lille rubberfarm her. Burp. Der var ikke noget. Jeg ved ikke, om det giver rubber, når de bare står sådan her, men det kan være lige meget. Jeg har noget rubber, så de står bare sådan der, ja. Det gør de bare. Vores bier. Forest princess. Sådan der. Og det heroppe, det kan måske være vores maskinerum. Og ja, og vi kan også lige tage et kig over til Korien. Quarry. Den er sådan noget rimelig langt ned. Jeg ved ikke, om den er løbet tør for kul. Der er den sikkert. Ja, yes, der er den. Nej. Det var lige ved. Kan vi lige putte lidt mere kul i her? Jeg ved ikke. Vi kan måske lige, bare lige for at vise jer, hvad der er hernede. Jeg har taget nogle af de ting, der er dernede. Så kunne jeg måske lige gå i game mode. Tror I, det ville synes, det var okay? Bare lige game mode fra ned, så jeg kunne vise jer, hvordan det så ud. Fordi jeg ikke kan se så langt. Lad os lige gøre det.
No cheat, just jeg kigger bare. Der er random jern, men jeg tager det ikke, fordi at det ville være cheat. Dernede, der er min mine her. Og et af lapis og sådan noget. Og bluesafir og tungsten og... Nå ja. Lad os komme videre med det, vi skulle. Teleport home. Her er jeg med mode 0. Sådan der. Hvad var det nu? Vi skulle have lavet en battery box for det første også. Og til den, hvordan laver man et RE batteri? Det har jeg allerede glemt. RE bat... RE bindestreg batteri, så. Sådan der. Tin. Og redstone. Okay. Og et kobberkabel. Så vi kan lige så godt komme i gang med at tage vores... Vi skal i hvert fald bruge... Jeg tror, vi skal bruge en... Det her, det vil nok være fint jern. Oi. Når det bliver nat, så går vi... Og jeg har også lavet jernudstyr. Tada! Nå, det bliver lidt special. Jamen, vi kan lige lave den her sten, jo. Nej, det var ikke redstone. Det var en guld og en jern. Så kan vi ellers begynde at se, hvordan, her, hvordan laver vi det her. Det er rubber og copper. Rubber the copper. Så vi skal også have pænt shot kover her. Vi kan måske lige tage 16 kover. Min inventory begynder at være pænt fuld. Så skal der være rubber udenom. Og vi kan godt lige lave en til. En, to, tre mere. Sådan der, så er der bare rubber cables. Og så skal vi bruge redstone og tin. Eller var det sølv? Har jeg allerede glemt. Tin. Ja, jeg havde ret. Vi har tin. Godt, vi har meget tin. Så har vi lige 18 tin her. Og noget redstone. Og vi kan se, vi har fået pænt mange ting herinde. Vi har fået den her skaffet hjem til os. Ikke det bedste lige for tiden. Den har da givet os noget. Så skal vi... Hvad var det nu? Vi snor jo. Det var det her, jeg skulle lave nogle batterier. 1, 2, 3 skulle vi bruge til batteryboksen, ikke? Nu laver jeg bare det 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sådan der. Redstone, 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 redstone. Tomme RI-batterier. Og vi kan smide noget gravel væk. Tømmer det min kiste? Min kiste? Jeg tømmer min, nu har jeg ikke helt glemt, hvad det hedder. Min bag hedder det, eller kan man kalde det. Og så cobblestone. En chest mere fuld. En chest fuld. Og den her chest er også snart fuld. Så jeg tror snart, jeg bare begynder at smide cobblestone væk. Eller, jeg begynder bare at smide cobblestone væk. Men jeg skal lige sige noget her. Solar panel, så er det, når man skal bruge for det solar... Så skal vi bruge en pulverizer. Electric circuits, ret meget der. Men det er ikke noget, vi ikke... Vi kan sagtens lave alt det her. Vi skal bare bruge en pulverizer. En philosopher stone, kan vi lave det? Nej, det kan vi ikke lave. Smelting, power furnace. Pulverizer. Okay, så vi har tjekket, hvad man laver en pulverizer. Og den kan vi også sagtens lave. Den er jo nem. Okay, så vi skal også, det skal vi også have noget guld med til. En guld. Redstone, det har vi. Var det bronze, der stod, eller var det kobber? Det var kobber, jern, redstone, flint. To guld. Jern, det har vi. Redstone, det har vi. Flint, det har vi faktisk også. Så skal vi bare have noget træ. Så kan vi bare tage lidt sådan oakwood her. Nå, jeg har allerede oakwood heroppe. Kan vi tage sådan næsten en stack af oakwood. Put vores tree tap herind. Og så kan vi ellers gå ovenpå, tror jeg, og begynde på at lave nogle... Så tager vi noget cobblestone. Også hvad vi lige skal bruge en halv stack cobblestone. Og spiser vi lige noget svinekotlet. Sådan der. Og så skal vi i gang med at lave... Lad os starte med at lave en pulverizer. Så det er redstone og det der, okay.
skal vi bruge en guld med. Vi kan sætte sammen og sætte begge vores guld i midten. Redstone, redstone. En af dem her skal vi have. Og så skal vi have. Nu får vi af mig selv. Blæh. Sådan der. Gør vi lige sådan. Nå, skal jeg også have noget glas? Det ved jeg ikke, hvor meget jeg har af. Vi kan i hvert fald lige gå ud og skaffe os noget sand, fordi. Åh, når jeg har fået masser af sand siden min curry her. Gode curry. Gode curry. Normalt stof. Jeg har masser af sand. Nå. Masser og masser. Ej, jeg har masser herinde, tror jeg. 30 sand laver. Vi laver 30 sand om til glas. Sætter vi det ind her. Der skal den lige bruge 3 kul mere eller sådan noget. 2 kul. Det er fint. Så herinde. Der kommer nogle forskellige ting med her. Og man kan se, jeg har ikke cheatet til at få mit level op. Jeg har bare været nede og mine rigtig, rigtig, rigtig meget. Ja, ikke så meget, jeg har ikke været nede og mine. Men det er bare hver gang, jeg har fundet så meget redstone og sådan noget. Går vi ind i vores hus herop, som var til maskiner, tror jeg. Og så skal der bygges. Nå, vi mangler stadig glasset. Jeg tror bare, vi sætter maskinerne derinde. Eller også skal jeg bygge et mere, et bedre hus. Nu laver jeg i hvert fald bare de maskinerne. Så kan jeg altid tænke på, hvor jeg skal sætte dem lidt senere. En guld i midten og jern rundt om, ikke? Jo, sådan der. En redstone og en jern. Cobblestone på siden. Og tre for oven, så har vi en piston. Så skulle vi vist gerne kunne gøre sådan her. Væk med den, væk med den. Så tager vi vores kover, ding ding. Sådan der. Tager vi flint, hvor er flint? Der er flint. Flint, og så tager vi. Hvad er det, der skulle være for oven? Nej, det er sådan der. Polarizer. Tada! Så skal vi have nogle solar panels. Solar. Nå, det er det, vi skal bruge polariseren til. Og til det skal vi bruge nogle golden transport pipes. Og en wooden transport pipe, så det. Der skal vi bruge noget guld til. 2 guld mere. 2 guld. Og 3, det har vi allerede. Og noget mere glas. Kan lige tjekke, hvad den har fundet. Sådan der, lidt forskelligt der. Cobblestone, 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 cobblestone. Den kan vi lige tage på os, fordi vi allerede har en. Ej. Når jeg får en electric furnace, så skal vi bruge alt det sten til at bygge alt muligt fedt ud af. Sætter vi en glas her. 2 glas. Fylder vi først 3. Tager vi lige 8 af dem her. Og så smider vi noget snor væk. Så sætter vi guld. Tager vi lige 8 noget der. Og så skal vi sætte redstone ind i det. Sådan det bliver til golden conductive pipes. Og det samme med træet her. Og så skal vi have en af vores Stirling Engines nedenunder. Og nu kan jeg se, at det er ved at blive nat. Jeg havde også nogle pipes dernede. Golden Transport Pipe, Cobblestone. Det er ved at blive nat, så skal vi også ud og dræbe nogle zombier jo. Der er mange ting, vi skal have gjort. Lad os starte med bare først at sætte den her i vores hus, tror jeg. Det var. Ja, lad os bare sætte den i vores hus til at starte med. Sådan der. Pulverizer. Lad os se. Poweren kommer fra det blå, så tror jeg, den finder noget blå. Okay, det er fint. Så skal vi vist bare have noget kul ind i den her. Og jeg ved godt, der mangler en redstone torch. Så skal vi pulverisere noget kul også. 3 kul, præcis. Og så skal vi bruge redstone torchen her, som jeg sagde. Sådan der. Og så sætter vi den der. Dude. Så skulle den gerne stille og roligt begynde at få power, så den kunne pulverisere noget kul. Og imens dræber vi zombier. Ta-ta-ta. Ikke creepers, den gider jeg ikke. Go away! No, creep! Oi, unloaded chunks. Don't like that. Der er masser af zombier her. Hvor er alle de her zombier henne? Dumme creeper. Kom her. Han skildede den også.
Don't explode. Ja, sådan der gør man det. Come on, Mr. Skeleton. You can't really own me, cause I'm a ninja. Au, selvfølgelig rammer den mig. Blalalalala. Dejligt, inden jeg har noget udstyr på, så kan man bare overleve. Det meste. Hvorfor er der unloaded chunks? Shards, ej. Jeg hader unloaded chunks. Hvorfor er der skeletons på mit hus? Eller på mit tag i det hele taget? Hvad laver de derop? Kom ned! Dø! Dø, skeleton. Åh, spider også. Jeg bliver angrebet fra alle sider. Vi bliver slagtet. Nu kommer der også creeper. Ah, jeg bryder mig ikke om creeper i min town. Get away from me, you buggers. Dit, dit, dit. Bip, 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 bip. Ui, ja. Skeleton, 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 skeleton. Ui, nej, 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 nej. Nej, mit fine hus. Sprang i luften, altså der er ikke noget galt i. Så for det var ikke særlig fint. Jeg fik noget træ ud af det. Læg. Zombie. Har vi fået nogen? Vi har kun 4 af dem. Peace. Kom så skal der dræbe zombier. Ja, herovre der spawner altid så mange zombier. Vi slagter lige der skeleton. Og så laver vi en turnaround og dræber den zombie der bagefter. Ui, der er 2 zombier. Det er evil zombie. Nej, det er ikke en evil zombie. Det er en villager zombie, tror jeg. Dø, din dumme zombie. En kartoffel! En kartoffel! Vi fik en kartoffel! Nej, vi gider ikke rotten flesh. Kartoffel! Vi kan faktisk godt smide en stone pickaxe væk. Vi fik mother kartoffel. Nu kan vi lave en kartoffelfarm og få mad. Jeg vil ønske Victor var her. Han ville elske at lave en kartoffelfarm. I det hele taget vil han elske at skaffe mig mad. Og jeg gider ikke skaffe mad. Oh yeah, kom nu. Hvorfor dropper de ikke nogen Shards of Minium? Spiser vi lige for at få lidt hunger op her? For noget liv? Hvor har vi zombier og zombier? Og udstyr? Oh shit, vi har mange filiers. Og jeg kan tør ikke kigge ned i vores curry. Det ender sikkert bare med, at jeg falder derned, så. Okay, der er en creeper, den løber vi lige væk fra, for den gider vi ikke efter os. Og nu dør vores svær snart ikke længere, så det kan også. Så bliver vi nødt til at dræbe zombier med ben. Ja! Vi fik en shard om en hjem. Så skal vi ind og lave et nyt egen svær. Quick! To the working table. Undskyld, hvis det skrætter lidt. Nogle gange kommer jeg til, når jeg sidder og skal dræbe zombier. Ah! Bugger! Så kommer jeg til at sidde lidt tæt på min computer, og jeg spiller på bærbar, som sagt. Og jeg, ja, min bærbar skrætter lidt, som jeg nok har lagt mærke til. Eller, den skrætter ikke. Det er ikke min mic eller noget, det er bare sådan min bærbar, der summer på grund af, at den blæser. Kommer en creeper op på mig bagfra, ikke? Jo. Kom nu, give mig som bare eksploderer, der gider jeg ikke engang. Jeg gider ikke tale med dig, eksploderer! Bare zombie! Ja, der gider jeg godt. Zombie, zombie, zombie. Yeah, shots of minium. Der er kul. Kul det er vigtigt, det må jeg skaffe her en anden dag. Au, hvad blev det? Dumme skeleton. Kommer efter dig. Bakker. Jeg gider ikke slå mod de unloaded chunks, for jeg ved ikke hvorfor de... Au. En zombie. Dø med dig, din dumme som... Wow, surprise. Oj, lag. Lagspike, dø. Jeg har en lagspike, jeg kan ikke dræbe. Sådan der, du ved. Der er lagspike. Lad mig teleportere mig hjem. Der er en kujon, hjælp! Så rusher vi dem. Shit, jeg blev skudt ned. Mit armor er blevet sådan lidt damaged. Herude er zombier. Min by blev bare sprunget i luften af creeper. Vi mangler kun én shard of minium. Kom så. Du må være den heldige zombie, der får lov at dø og give mig en shard of... Nej, det var du ikke. Du må have en zombie. Edderkop.
Beast mode, vi lige sådan rundt i en cirkel her. Dum, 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 uden at dø. Dræber vi lige den her hjerneædende zombie. Kom nu, giv mig noget. Ej, hvorfor er der ikke nogen af jer, der gider give mig Shard of Minium? Fordi de er dumme, ikke også? Jo. Det er helt bestemt, fordi de er dumme. Der er en creep. Oj, der er en zombie oppe på mit tag. Come down here, you bug. Ej, den har også røde øjne. Det var da utroligt med de der zombier med røde øjne. Eksploderer. For creeperen til ja, sådan der. Executed by your own zombie friend. Ui, en emerald. Jeg havde den på min form, det havde jeg sikkert. Tralalala, tralalala, tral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 
Unloaded chop. Oj, den der wisp! Jeg kan ikke lide wisps! Ah, pju, har den fuldt ikke efter mig. Åh ja, og jeg har også fået noget andet, jeg kan sætte op. Jeg har fået et, eller jeg har fundet en silver lime sapling. Og det er, til jer der ikke ved, det er sådan noget, der... Hver gang man laver magi, så kommer, forurener man luften. Og silver lime, eller silver... De saplings, de kan så gøre, de kan så tage noget af det... De kan så tage noget af det forurening. Sådan, at der ikke bliver lige så meget forurenet. Smart, ikke? Og dem har jeg så fundet en af, og de er utrolig sjældne. Så det er rimelig godt. Så den har jeg også i en kiste derinde, som jeg skal vise. Kom her efter mig, din dumme zombie. Så kan lige heal lidt her. Kom nu, dumme zombie. Blad. Okay, hvad laver den? Zigzag turnaround. Beep. Dø. It's the final hunt down. Der er skættet den derop. Vi beast mode lige sådan der. Oi. Beast mode. Dodge, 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 dodge. Beast mode, dodge. Oh yeah. Sådan gør man det, var. Beast mode, der bliver også lige forbi den her. Ej, det gør vi så ikke. Det kunne jeg bare, det vidste jeg bare på forhånd. No! Nej, jeg bliver angrebet af en spider bagfra. Let's get away. Kom herned, jeg dum. Ja, spider mod skeleton fight.